Hej, jeg hedder Dine og er den kvindelige instruktør for DGI's 13. verdenshold. Og med det job, der følger der mange forskellige arbejdsopgaver. Og nogle af dem kan I se med her. Som instruktør, så er en af opgaverne selvfølgelig at lave det her show og videreudvikle på det undervejs. Men det er også at få det til at fungere og spille, uanset hvor vi er henne ude i verden. En af mine vigtigste opgaver, det er at starte musikken, når gymnasten er klar. Så den kommer herop. Når ikke ungerne selv står for at lave workshop, så er det vores instruktørs opgave at koordinere med de lokale værter i forhold til, hvor mange der kommer til workshops, og hvad det er, de ønsker. Og så få videreformidlet det til gymnasterne, så det bliver en kanon god oplevelse at være til workshops. Og sidst men ikke mindst, så bruger jeg også rigtig meget tid på bare at hygge og være sammen med gymnasterne og sådan sørge for, at de alle sammen har det godt og har nogle gode dage, uanset om det er showdag eller fridag eller hvad.